Alex, hvorfor fik du mig til at gøre det? Nu har du ødelagt enhver chance for, at vi to kan være sammen. Jeg ved det. Undskyld, jeg var bare... Jeg blev jaloux. Hvad skal vi gøre? Vi bliver nok nødt til at slå op. Men vi kan stadig være nære venner, ikke? Det er der ingen regler for. Hvis det er det, der skal til for, at vi stadig kan se hinanden, så er vi det. Venner. Enig. Venner. Undskyld. Ja. Okay. Venner. Venner. Slut på historien. Sikke en smuk og tragisk romance. Jeg klarede det. Jeg er færdig med min første roman. Hopper! Kan du lige give mig en hånd? Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg er ikke lærer på Magitek. Jeg er bare en kommende ikke-magiker. Hør nu, skatter. Vil du prøve jobbet med at mue ud i Kentaurstallen? Det er ikke så slemt, hvis du har skulderlange støvler på. Hey, jeg er chef. Jeg hedder Justin. Ja, hvad er du glad for, at jeg sagde drengenavn? Ja. Tak fordi du viste mig det med abrakademsaløjet. Jeg skal nok sige til de andre småkriminelle, de skal komme tilbage igen i morgen. Vil du? Hørte du det her? Om jeg gjorde? Du kan stadig forvente skuden og komme tilbage i konkurrencen igen. Og du, sig til din mor, at du klarer det rigtig fint. Er det en slags morfornærmelse? Nej, jeg tænkte bare, at hun vil blive glad for at vide det. Sig også til din mor, at du klarer det rigtig fint. Du skal ikke sige noget om min mor. Jeg havde lige syet dem på igen. En svensk komedie af Ulf Malmros. Mammas pojkar. Sjove fra første møde. På DVD i din butik. Så fyrer Kurio den af igen. Med den vildeste pink tablet. Du kan gå på nettet, se film, spille alle dine yndlingsspil, tage super skarpe billeder og en hel masse andet. Kurio, din helt egen tablet. Nu både i grøn og pink. Tjek også den nye 10-tommer Kurio. Find din forhandler og se mere på kurioworld.com. Velkommen til en forunderlig verden. Se lige hælefjerne herovre. Hvad bringer så dig til Zambisia? Jeg vil søge optagelse i Tordenfuglene. Fantastisk. Det er vanvittigt. Det er kugleskørt og helt eventyrligt. Zambisia på DVD og Blu-ray i 3D. Alt har ledt op til det her. En uge fyldt med særepisoder og film med dine yndlingstroldmænd. Og på fredag er det endelig tid til det, vi har ventet på. Årets største genforening. Troldmændene vender tilbage. Alex vs. Alex. Gå ikke glip af en hel uge med magi på Waverly Place. Det skal nok blive sjovt. Starter den 6. maj på Disney Channel. Vi troede, vi havde knust dem. Vi tog fejl. Denne gang er superskurken i flertal, og kaos regerer. Nye helte, nye skurke, en ny kamp.